Roskilde Handelsskole er mange ting. Der er en gymnasielinje, der er et kursuscenter og mange andre ting. I dag der skal vi tale om de kortere videregående uddannelser. Datamatiker og det markedsføringsøkonom. Altså markedsføringsøkonom er en 2-årig uddannelse, og datamatiker tager 2,5 år. Så de er sådan set næsten lige lange, kan man sige. Det man skal have, inden man kommer, det er, at vi optager studerende, der enten har en gymnasial baggrund med noget matematik på det, der hedder B-niveau, eller man kan også komme ind, hvis man har en erhvervsuddannelse inden for det område, man gerne vil studere. Det vil sige, at man kan have læst en erhvervsuddannelse inden for noget IT, eller man kan have læst en erhvervsuddannelse inden for f.eks. handel eller kontor. Så kan man også blive optaget. Altså de korte videregående uddannelser er jo lavet, fordi man ret hurtigt skal have noget kompetence til at kan gå ud og arbejde inden for den branche, man nu uddanner sig til. Det er selvfølgelig lidt forskelligt, om man har læst IT eller man har læst markedsføringsøkonom. Men det er også sådan, at man kan også læse videre, når man er færdig. Og det er der cirka en tredjedel af de studerende, der vælger at gøre. Der er nogle specielle programmer, hvor man kan læse bachelor på kort tid, når man er færdig med sin kortere videregående uddannelse. Jeg skulle finde noget, der interesserede mig, jeg måske kunne komme ud på arbejdsmarkedet med, så kom jeg til at tænke på, at jeg altid har rodet meget med computer, og jeg har altid godt kunne lide at sidde og lave hjemmesider, men jeg har ikke rigtig kunne få dem til at lave sådan nogle avancerede ting. Og så fandt jeg så ud af datamatikerstudiet her. Der kunne man lære at programmere og lave software. Og så var jeg inde og læse om, hvad det indebar, altså når jeg skulle ud i job, og hvad studiet indebar. Det synes jeg egentlig, det var lige mig. Jeg er jo lige blevet færdig med gymnasiet, så vil jeg gerne ud med, gå i gang med en uddannelse med det samme, så jeg kan få et bedre start ind på arbejdsmarkedet også. Så tænkte jeg, at markedsføring, den er jo meget åben. Den er jo ikke sådan, hvad kan man sige, altså hvis du går ind i det, så er det ikke bare en bestemt uddannelse, du kommer jo frem til. Så den er jo meget, så der er jo mange gode jobmuligheder senere hen af. Indtil videre så skal jeg ud i et job og programmere, tror jeg. Jeg synes, det er ret skægt at sidde og programmere. Og så kan jeg så arbejde mig op derfra. Måske gerne noget udsigt til at blive projektleder på et tidspunkt, eller noget, hvor det er lidt mere mig, der samler trådene og får de forskellige dele af projektet ind over. Det er sådan, at vi optager faktisk studerende i hele verden, så vi har mange studerende, der kommer her til Danmark for at læse på engelsk på vores uddannelser. Og de læser så i nogle klasser, hvor der er studerende fra mange nationaliteter, og også nogle danske studerende indimellem. Så man kan så også læse uddannelserne på engelsk her hos os. Uddannelsen som sådan er den samme. Det er sproget, der varierer, og så selvfølgelig, at man har man møder nogle andre kulturer, og på den måde også får et udbytte den vej rundt, og selvfølgelig også træner sine sprogkompetencer yderligere, hvis man vælger at læse vores uddannelse på engelsk. Jamen, jeg har de sidste 12 år undervist primært i kultur, interkulturel kommunikation, international forhandling, og underviser nu også i organisation, logistik, ledelse, blandt andet. Når man nu er sådan en blandet skare, både danske og internationale elever, hvad betyder det for hele det her studiemiljø? Det betyder for det første, at der er nogle ekstra udfordringer, både for undervisere og for danske og internationale studerende, at vi faktisk har en mulighed for at praksisere det, som vi underviser, f.eks. interkulturel kommunikation. Vi er i høj grad tvunget til at bruge engelsk og begå os i forskellige kulturelle sammenhænge. Så det giver nogle udfordringer, men det giver også en masse læring, i og med at de studerende formår at løfte nogle internationale opgaver for danske virksomheder, når det en dag bliver færdige. Nu har jeg siddet i advokatbranchen i 9 år og har løst sager og har fået en masse praktisk erfaring. Og det kunne jeg godt tænke mig at videregive til eleverne her på Roskilde Handelsskole. Og hvad er det så, du underviser dem i helt konkret? Det er jo så i erhvervsret, og det er jo, kan man sige, al jura, der har med erhvervslivet at gøre i virkeligheden. Det at drive en virksomhed og både, kan man sige, konfliktløsning, men også at forebygge, så man kan fortjene nogle gode penge og undgå et for stort tab, når de unge mennesker skal ud og starte deres eget. Vi har udvalgt lige præcis det, som er vigtigt for at kunne gå ud og blive en succes i erhvervslivet, når man vil starte, eller man skal ud og ansætte og skal være en succes. Der er det jo vigtigt, at vores studerende de kan man sige, opdage konflikten, når den opstår, så de er klædt på til at kunne løse tingene for sig selv eller den virksomhed, de er i. Så det er emner, som er meget relevante for det at drive virksomheden, hvor vi har som sagt håndplukket og så fået en masse praktiske eksempler, de kan tage med sig, når de skal videre. Ikke? Vi har blandt andet en stor ny kantine, som blev indviet for et par år siden, som er blevet meget moderne og som er blevet meget populær sted, både for elever og studerende. Der er en stor skærm dernede, så man kan faktisk vise musik og sådan noget på storskærm i pauserne, hvis man har lyst til det. I vores ene bygning, hvor vi er, der har vi noget, vi kalder Pyramiden, som også er et stort fællesareal, hvor de studerende har IT-faciliteter, og hvor man sidder og laver gruppearbejde og hygger sig i pauserne. Udover det, så har vi selvfølgelig også, fordi vi har IT integreret i alle vores uddannelser, uanset om man læser datamatik eller man læser noget andet. Og det går der selvfølgelig indimellem nogle problemer med, så man kan få hjælp, og der har vi så vores helpdesk, som er bemandet
i alle dagtimer på alle de dage, hvor skolen har åbent, hvor de studerende kan gå over og få hjælp til hvad de har. Vi har også et fysisk bibliotek stadigvæk, hvor der sidder nogle rigtig hjælpsomme bibliotekarer. Meget af det, de laver, ligger også på vores intranet, så de studerende kan søge via nettet i de databaser osv., vi abonnerer på. Hvordan er det så at gå her på skolen? Jeg synes, det er helt pragtfuldt. Den klasse, jeg er kommet i, det er også meget godt. Selvom der er aldersforskel og det hele, så klarer vi det jo fint. Vi er meget på bølgelængde. Ja, jeg kan rigtig godt lide det. Jeg synes, det er et hyggeligt sted. Jeg synes, vi har en god underviser, og jeg kan godt lide at komme i skole.